3, 2. 1. Ja. Okay, hvis ikke I ved, hvad vi laver lige nu. Vi er simpelthen udefra. Og lige nu samler vi sne, som I kan se. Vi kaster det på ruder. 21. november. Nakskov. Vi kører fuldt Christmas, selvom det ikke engang er fucking... Nej, december. Ja, december. Lige nu vi bare lige ind i 365. Varme lidt op, måske var der lige en 20 minutter. Ja, vi kan ikke mærke vores hænder mere, men... Og der er sådan et 5 cm lag is. Jeg er sådan 5 cm højere. Men okay, vi fandt lige et andet sted, vi lige vil gøre det på, inden vi går i Netto. Nej, 365 meter. Vi har en god mulighed. Først det samme presser vi lige, så vi må fucker. Fuck, det er koldt, mand. Men vi gør det ikke den, fordi så den vi... Nej, det var sgu da ikke. Jo, er det ikke det? Nej, det var helt det. Nå, var det i starten, eller? Ja. Nej, det var det. Ja, det var det. Fuck, mine hænder er kolde, så. Bare lige, vi har lavet havearbejde der, så vi ved ikke, om vi vil gøre det. Nej, vi gør det ikke, der er vores venner til det. Men jeg tænker, at jeg er ikke personen, der er sådan bange for noget, så. Men, gjorde du? Okay. Jeg ramte ikke en fucking skid, for jeg er fucking dårlig til kast. Jeg ramte ikke en fucking skid, for jeg er dårlig til kast. Men hvor koldt til Bertram. Står han og kigger ud af vinduet? Nej, han var bare, han tog lige hånden frem. Nå, okay. Ja, men ja. Det var sjovt nok. Jeg ramte det øverste vindue. Hvad hedder det? Barnet var i gang med at det putter, tror jeg. Siden der var mor og far derinde. Så vi giver update, når vi er klar igen. Ja, jeg synes. Nå, okay, vi er inde i 365 nu. Det er fucking varmt. Eller det er sådan varmere. Vores hænder er fucking kold. Men det er ret træls, vi har ikke nogen penge, så vi kan ikke rigtig købe noget. Så. Nej, det er sådan ret træls. Ellers så kunne noget varmt bacon. Ja. Jeg så. Eller hvis der var færdiglavet pizzaer. Der var nogen, der dyttede os før, på grund af, at vi gjorde det. Nå, men synes. Ja, der er lidt mere lys her. Men vi går over til en af mine venner. Og ja, venner. En der går i min klasse. Jo. De følger også efter. Der er nogle børn, der følger efter os. Grund af, at de fik lov til at kaste noget på os. Nej. Jeg har gået sammenpressen til meget cool. Han tænker på at kaste mit hoved på en børn. Og de er bare sådan 8-7 stykker. Hun løber efter os. Men vi er på vej derover. Vi taler om det. Vi er på vej derover. Men det ene barn, der kunne man så se i røvstrækken. Du kan ikke finde ud af at ramme, tror man. Hold. Film mig. For grænsen? Ja. Vinduet? Ja, jeg har ventet. Det var bare ikke så hårdt, men vi skal nok nogle hårde. Ja, vi kastede lige på der. Elbox. Der er ikke noget på. Men det er lige regnet, så det her pissne, det er fucking godt. Og mine tær, de bliver snart skært af. Det er det der level, hvor du bare lige skal give den en smelteskart, og så knuser de 1000 stykker. Ja, præcis. Jeg ser lige, om der er sne andre steder. Der her. Det er ret fucking creepy. Bare til is fra... Er det ikke her?
Lad mig lige se. Jo, det er lige der. Vi kaster det på hendes vindue, ikke? Vinduet. Ja, hendes vindue, det er det der. Men Det er lys i, eller hvad? nej, det der hvor der er forhæng til. Ja. Hvad skal vi være lige på vinduet, Ja, lad os gøre det. 3, 2, 1. Kom. Vi ramte seriøst hendes vindue så fucking godt. Du ramte fucking godt. Jeg ramte lige hjørnet. Havde du to dit svin? Havde du to dit svin? Kom. Og så... Ja. Skal vi gøre det på Mikkel nu? Mikkel? Ja, jeg ved, hvor han bor. Skal lige tjekke klokken. 22. Han bor ikke så langt væk herfra. Ja, nej, vi kan ikke gøre det hos Mikkel. De har kamera. De har kamera. Ja. Så det kan vi ikke. Så det kan vi ikke, nej. Prøv lige at kigge alt det damp, der kommer bare fra mine fucking øjne. Okay, det er crazy. Jeg ramte begge, og det var perfekt. Ja. Men man kunne bare se det let fra vinduet. Nå, vi kommer tilbage, når vi finder et nyt hus. Ses. Skal vi... Jeg er fucking dårlig, når jeg filmer. Vi prøver at ramme et vindue helt derovre. Du rent! Kom nu, dit svin! Han løber den der vej. Jeg spørger. Jeg går hen til et salghus. Så han er lige der. Bertram, han er lige. Han er... I kan ikke se ham. Han er derovre. Men hallo, hvorfor er Bertram så fucking god til at fucking ramme, mand? Jeg er ikke super, vel? Men jeg er misundelig. Hvorfor fuck løber du den der vej, mand? Ja, du ramte fucking godt. Så tæt på. Hvad? Hvorfor fuck løber du den der vej? Jeg ved det ikke, så jeg løb bare. Hvad er klokken? Den er okay, 26. Men jeg er bange for, de sådan... Nej, okay, de har ikke... Jo, de har... Og ja, man kan bare se, hvor du ramte, Bertram. Man kan bare se, hvor du ramte. Hvor tænker du ellers, vi gør det? Hvad? Hvor tænker du ellers, vi gør det? Den her vej. Det er længere den her vej ned. Ja. Så kan vi lige finde næste hus. Så nu kan lige bil forbi. Stop. Slipper lige. 3, 2, 1, go. Jeg ramte kraftedeme. Jeg ramte døren. Imens du fucking filmer. Nej, jeg ramte faktisk roden. Jeg ramte faktisk roden på døren. Hørte du det ikke? Nå. Jeg hørte dem. Nå, jamen nu finder vi næste hus, og så opdaterer vi, når det er. Vi ses. Ja, jeg ramte. Det var bare ikke så hårdt. Nej, den var ikke så hård, nej. Jeg tror ikke, Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Hallo, han har det med at lave dem til iskugler nærmest. Jeg laver dem bare til sådan... Du maser dem bare til de døde nærmest. Jeg skal huske at filme, når vi fucking kaster. Hvad? Jeg skal huske at filme, når vi fucking kaster. Nå, vi går til Ding Dong Ditching nu. Nu? Ja, nu. Jeg filmer. Vi går til Ding Dong Ditching nu. Så... Ja. Nå,
vi skal skynde os hjem snart, eller vi skal skynde os hjem. Så vi tager kun lige 1 eller 2 hus, og der er et hus derovre i nærheden, som vi gør det på. Det bliver... tænker... Ja, men det er nogle lidt af for... No shit, Chille. Ja. Fuck, så meget lys. Ja. Det bliver noget lidt, fordi det med snebolden. Ja, det er koldt. Shit, man. Kan I se de røde steder? Det der, hvor jeg kastede. Eller det er sådan steder, jeg har kastet. Ja, hold din fucking kæft. Ja, du har ikke et hoved. Du har ikke et hoved. Men jeg er bange for, at vi glider, imens vi fucking løber. Jeg er bange for, at vi glider, imens vi løber. Og det her, det er fucking glat. Men lige nu er jeg ligesom en der får mig is. Skal vi tage det samme hus, som vi gjorde sidste gang? Vi har tænkt, om det ditchede det der hus, eller det lavede dørfis. Sådan fucking meget. Der er lille på is. Nej, men vi skal ikke gøre det. Vi skal... Forstår du, vi skal dele dem? Nej. Men bagefter... Ja, når jeg er løbet forbi. Fuck, du ramte godt. Løb. Vi har gjort det på det der hus så fucking mange gange. De er åbnet. Jeg tror, de er på vej herhen. De er på vej herhen. Bare trum den her vej. Okay. Fuck, du er creepy. Hvor jeg gemte mig sådan i hjørnet af et eller andet fisk. Og jeg kunne bare høre, at de gik herhen. Ja. Ja. Du ramte også bare fucking godt. Så jeg vil hoppe tilbage på næste hus. Ja. Nå.